Rastløse ben er ikke bare irriterende. Det var ved at ødelægge mit liv. Uroen i benene. Det kriblede, sidrede, brændte, og jeg kunne ikke ligge stille. Jeg blev nødt til at sparke, rykke, stå op og gå rundt, selv midt om natten. Jeg prøvede alt. Magnesium, varme, cremer, urtete. Nogle ting hjalp lidt i starten, men uroen kom altid tilbage. Til sidst tænkte jeg, det er nok bare alderen. Men så opdagede jeg Massagecars fodmassager. Den kombinerer dyb shiatsu-massage, luftkompression, beroligende varme og blid vibration. Alt sammen i ét apparat, designet til at berolige nerverne og give ro i benene. Den dybe massage rammer præcis de punkter i fødder og lægge, der er forbundet med nervesystemet. Varmen løsner spændinger og forbedrer blodcirkulationen. Kompressionen hjælper med at dæmpe uroen som blide hænder, der trykker og holder fast. Og vibrationen, den dulmer de overaktive nerver og giver en følelse af ro og afslapning. Det føltes som om nogen havde trykket på en kontakt og slukket for uroen. For første gang i årevis kunne jeg bare lægge mig ned og falde i søvn, uden at mine ben tvang mig op igen. Jeg har nu gjort det til en fast del af min aftenrutine. 20 minutter, mens jeg ser fjernsyn eller læser, og min krop er klar til at slappe af. Jeg sover igen, jeg vågner frisk. Jeg har fået mit liv og mit humør tilbage. Ærligt talt, jeg ville ønske, jeg havde fundet den tidligere. Hvis du, ligesom jeg, har ben, der aldrig falder til ro om aftenen, så prøv fodmassageren fra Massagecare.